vi været i Aarhus på vores Gazelle Accelerator turné. Og der har vi mødt tre. Vi har mødt Natasha Friis Saksberg, som har fortid som iværksætter, og som nu er i Mærsk, hvor hun leder deres arbejde med ny teknologi. Og hun fortalte om det. Og så har vi haft besøg af Kim Østergaard, som har stiftet virksomheden E-mail-platform, som fortalte om sin rejse med den virksomhed. Og så har vi mødt Torben Mauritsen, som har været med til at stifte Normalkæden, og som har været Gazelle, ikke bare en rigtig Gazelle i Midtjylland, men også årets Gazelle, altså den hurtigst voksende virksomhed overhovedet i Danmark. Vi hørte Kim for E-mail-platform, som fortalte hans rejse, og hvordan han var kommet så langt, som han er i dag, uden at få finansiering fra eksterne parter. Så fortalte han også omvendt set, at han senere havde brug for noget likviditet til at tage det til det næste step, og der havde han jo så gået i dialog med Vækstfonden i samarbejde med hans bank, og fået den nødvendige finansiering. Men i starten, et langt, langt stykke vejen, havde han klaret uden finansiering. Enten så tager du finansiering ind, du tager partner ind, der kan noget andet end dig selv, og som kommer med klog kapital. Men også er det værd, for hvis du gør det ene, så vokser din virksomhed bare helt generelt hurtigere, end hvis du ikke gør det. Så du kan enten være rich og king, som man kalder det i den amerikanske jargon. Du virker jo forberedt i relation til alt det, som den typiske ejerleder, som oplever det her vækstscenarie, i virkeligheden ikke er forberedt på.